I dag der er jeg simpelthen rykket ud i køkkenet for at filme den her film her, fordi at jeg har brug for lidt plads, og det har jeg ikke inde på mit kontor. Fredagens film, den skal handle om, at jeg har strikket mig en vest. Sådan ret basic, bare lige ud af landevejen. Jeg har faktisk strikket efter min boho cardigan, og så har jeg undladt forstykker her foran. Jeg vil gerne have, at den skal stå åben, så den er faktisk smal her for til. Ligesom den var, da jeg var ung i 90'erne. Og hvad hedder det? Og så har den boho-kanten hernede forneden. Jeg har garn nok til at lave frynser, men jeg ved ikke, om jeg vil have frynser i den. Jeg er lidt i tvivl. Fordi at Anja og Anita, bare hjortsøsterne, de har jo lavet deres boho-vest uden frynser. Og den er, jeg er lidt vild med deres bedste, det må jeg sige. Og forresten, så skal jeg skynde mig at sige, over hos bare hjortsøsterne, der er adventskalenderen. I den her uge her, der kan man altså vinde Lene som en bog, strik på Instagram. Så hvis man lige når og ser den her fredag og tænker, wow, den vil jeg vinde, så skal jeg altså lige en smut forbi søstrene. Og jeg linker selvfølgelig til dem herunder. Når vi når forbi søndag, så er det jo for længe for sent. Det beklager jeg. Nå, ikke mere snak om det. Jeg vil fortælle her, hvordan at jeg kan improvisere nogle lommer. Det der sker nu, da jeg lige rykker kameraet en tand længere væk. Jeg kommer lidt længere væk fra kameraet. Og så vil jeg simpelthen fortælle, hvad jeg gør, når jeg improviserer de her lommer her. Så tager jeg dig med på kontoret, hvor jeg viser, hvordan jeg lige får åbnet op. Og så linker jeg videre til en anden video, nemlig til boho-vesten, hvor jeg rent faktisk strikker de her lommer her. Så det er altså en video, hvor du skal følge videre i en anden video for at se færdig, men det tænker jeg, det er okay. Det kan du sagtens finde ud af. Jeg er ikke kommet helt langt nok væk, men jeg tænker, hvis jeg kommer endnu længere væk, så falder kameraet simpelthen ned af mit stuebord. Altså mit spisebord, så det går jo ikke. Men jeg tænker, at vi godt kan se, og så kan jeg lige komme lidt op og stå på tær ind imellem. Det her det er ikke en mega lang vest. Jeg skal nok indsætte et billede af, hvordan den ser ud. Men det, jeg skal bruge, er altså, jeg skal bruge sådan en lille strikkemarkør her, der kan åbnes. Det kan være en hvilken som helst strikkemarkør. Det behøver ikke at være den her. Og det, jeg så gør, uden at gøre noget, det er, at jeg tager min hånd, og så forestiller jeg mig, hvor vil jeg sådan naturligt have min hånd, når jeg gerne vil have lommer. Altså skal jeg have dem helt herop, helt her, eller helt hernede? Det går jo ikke. Så jeg har sådan lidt, jeg kan godt lide, at mine lommer, de er sådan, så mine hænder, de lidt hviler i dem. Og så ved jeg også, at hvis jeg vælger at tage frynser på den her, så kommer der noget mere tyngdekraft, der kommer noget mere vægt i den, den bliver trukket lidt længere. Og den, så jeg ved også, at de kan godt risikere at ryge længere ned. Det er nemlig det, der er sket i boho. Cardiganen. Og den har vi lige her, min boho cardigan. Og her der har jeg lommerne. Men Vixi selvfølgelig, det er jo vinter. Ej, jeg skal skynde mig at sige, at jeg har den på job lige for tiden, for jeg fryser lidt. Og den er dejlig varm. Men det, der er sket med den, det er simpelthen, at den er jo strikket i... prøv lige at se frynserne her. Det er jo dem, jeg lige skal overveje, om jeg vil have på. Det vil jeg jo nok gerne, for jeg er jo en frynsepige. Det må man indrømme. Det, der er sket med boho cardiganen her, det er jo, at den er strikket i en tråd fairy tale fra det store alpaka, og en tråd bomuld fra Mayflower, tror jeg det er, sammen. Og bomulden, den er tung. Alpakaen, den er tung, så den vokser sig simpelthen i brug hver gang. Altså, den har vokset sig måske 15 cm længere i brug. Det er altså meget. Den var lang. Nu er den rigtig lang, altså den er næsten gulvlang med sine frynser. Nå, tilbage til lommen og den lille markør. Det jeg gør, det er, at jeg ligesom bruger min hånd her. Og nu snakker jeg ud af munden med min markør i munden. Og så tænker jeg, sådan gjorde min mormor. Sådan gjorde min mormor altid. Min mormor var skrædder, når hun skulle tilpasse tøj til min søster og jeg. Så havde hun hele vejen hen her. Jeg var dybt imponeret, så havde hun alle nålene siddende der i tænderne, og så kunne hun snakke samtidig. Men nu gør jeg det, for ellers bliver den væk. Så det jeg gør, det er, at jeg lige ruller kanten lidt ud, fordi det er en rullekant. Og det er den, fordi jeg ikke har gjort noget som helst ved den. Jeg har bare strikket lige op, og jeg vil gerne have den af sådan. Og så skal jeg ligesom finde ud af, hvor jeg gerne har min lomme. Den tror jeg, jeg vil have her. Så jeg skal altså have en åbning lige her. Og så tager jeg min markør og sætter den i. Nu ved jeg, at jeg vil have den der. Og så skal jeg jo have bagefter. Så når jeg har den der, så det jeg gør bagefter, det kommer til at se ind på kontoret.
da jeg lægger min hånd på, for ligesom at finde ud af, hvor bred den skal være. Jeg kunne også have valgt at sige, boho-cardiganen, hvis den ikke havde vokset sig så langt, så havde lommerne siddet perfekt. Det gør de ikke længere, de sad perfekt. Det gør de ikke længere, fordi den har vokset sig så langt, og jeg havde nemlig bare sat dem, jeg ved, sådan, så man ligesom hænger lidt i dem hernede. Og der har den simpelthen fået vokset sig for lang. Og det er, fordi det er en lang cardigan. Den er tung. Så hvis det strik, du har, hvis du står med det sådan her, det føles tungt. Placer lige lommen et par centimeter højere, end du normalt ville gøre. Men de her lommer her, det er jo sådan nogle lækre, bløde lommer. En afterthought lomme. Dejlig dyb lomme. Hvad hedder det? Når du nu skal i gang med at strikke dem lige om lidt, så skal vi jo have klippet lidt og åbnet op, og det er mega nemt, det lover jeg, det er overhovedet ikke svært, så det går vi ind og gør. Nu har jeg min vest liggende her, og jeg har jo min markør her, der viser, hvorhen vil jeg gerne have lommeåbningen skal være. Bunden den er hernede, toppen den er herop. Det jeg gør nu, det er, at jeg lige måler med min hånd, og jeg tager ligesom en håndsbredde, så jeg skal have min tommelfinger med, derfor så løfter jeg den helt herop. Og skal jeg lige have lidt ekstra her. Syp. Ej, jeg tror, jeg tager ekstra til den anden side. Sådan der. Sætter jeg den her markør. Og så holder jeg lige en finger her. Og prøv at se. Den her, den ramte jo faktisk rigtig godt, hvor den her, den sad. Så jeg kan bare tage den her markør og flytte. Sådan der. Jeg har set Jørgen Klevin på DR, der klipper julepynt. Der kom lige med bum, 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 bum. Og den her. Det jeg skal nu, det er jo, at jeg skal have åbnet maskerne her imellem. Jeg tager lige en pind her, og en pinderække længere nede, pindehøjde længere nede, der tager jeg her. Jeg har taget en tynd pind, det er ikke den pind, jeg skal strikke på, jeg har bare taget en tyndere pind. Og så går jeg ligesom ind i masken. Og prøv at se, jeg går ind foran i masken. Her på kanalen, der har jeg strikket rigtig meget om, hvad der, eller snakket, jeg har ikke strikket rigtig meget om, jeg har snakket rigtig meget om, hvad der er inde i masken, og hvad der er mellem masken. Og prøv at se her, det her, der ligger lige her, nu tager jeg lige den her igennem, og så tager jeg lige en pegepind. Prøv at se her. Her der ligger der en maske, så der vil jeg stikke ind i her. Det her, hvor den ligesom burer nedad i stedet for, det her, det er mellem maskerne, der skal jeg ikke ind i. Så jeg skal altså ind i en maske, og ind i en maske, og ind i en maske. Og det der er vigtigt, rigtig, rigtig vigtigt, det er jo altså, at de ligger i samme pindehøjde. Jeg må ikke komme til at gå en pind ned lige pludselig. Så det er rigtig vigtigt. Derfor så anbefaler jeg, at det her det er noget, man laver i dagslys. Man sørger for, at hunden ikke er hjemme. Den er ude at gå. Eller sover. Manden behøver heller ikke at være hjemme. Børnene behøver heller ikke at være hjemme. Det er alt sammen med til at gøre det til en meget større fornøjelse. Sådan er. Jeg skal jo ind og dobbelttjekke, om jeg har ramt rigtigt her, inden jeg klipper. For jeg, nu sidder de her to, de sidder ikke ens, men jeg kunne sagtens have kommet til at sætte dem lidt forkert. Dem kan jeg flytte nu. Og så tager jeg en pind her. Og så går jeg ind en gang højere op. Altså jeg går ikke ind i samme pindehøjde. Jeg går ind, sådan så jeg er en pind henover. Og det er også nu, at det ret tydeligt lige om lidt vil vise sig, om jeg eventuelt er kommet til at stikke forkert. For så skal hele operationen startes forfra. Og det er okay. Det her, det skal for guds skyld ikke gå stærkt. Tag den tid, det tager. Sådan der. Prøv nu at se her. Herinde, der ligger der lige så flot en række af masker her og venter. Prøv at se. Og så lige der. Der kunne det godt se ud som om, at jeg var stukket ind. Prøv at se.
Her der ligger der lige så flot en række af masker og venter. Og så lige der, der kunne det godt se ud som om, at jeg var stukket lidt forkert, så jeg trækker lige tilbage. Og så ser jeg lige her. Okidokio. Og nu kommer jeg jo fra den anden side af. Så er det ligesom om, at jeg går ind og stikker under. Og under. Og nu har jeg taget det op i hånden. Det vil jeg ellers aldrig gøre. Det er for at komme lidt tættere på kameraet. Og fordi, at jeg sådan set har dem allerede. Sådan der. Så prøver jeg at strække ud igen. Se nu lige. Det ser meget bedre ud. Det jeg gør nu, når jeg skal i gang, det er, at jeg klipper den midterste maske her. Og så skal jeg travle op til hver side. Men inden jeg gør det, så er jeg simpelthen nødt til at skal have placeret den anden lomme. Fordi jeg først laver den anden lomme, når jeg har lavet den her. Så tager jeg lige et stykke papir og en kuglepen. Og så går jeg i gang med det store tællearbejde. Og nu kommer der en meget større pegepen frem. Så tæller jeg her. Hvor mange masker har jeg op til? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Så jeg har 44 pinde op. Der skriver jeg lige her 44 pinde. Jeg vil altid tælle det her to gange for at være helt sikker. Så tæller jeg, hvor mange masker jeg har på lommen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Lomme. 18 masker. Og prøv at se, det her det er mine noter, ikke? De er ikke smukke. Så tæller jeg lige her. Jeg tror, det er lettest at tælle fra min sidesøm. Så det gør jeg. Jeg tæller her fra min sidesøm, hvor langt der er her ind til. Og der er sidesøm, den har vi her. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 masker ind. Så jeg skriver sådan her. Sidesøm. Jeg viser lige bagefter. 6 masker. Sidesøm. 6 masker. Man skriver jo sine noter præcis, som de bedst giver mening for en selv. Så kunne jeg også have talt herovre, men det gør jeg ikke, for jeg har bare talt for min sidesøm af. For det er klart det letteste, og jeg tæller lige igen herop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, jeg har dobbelttjekket og trippeltjekket. Der er 6 masker for sidesømmen. Så kan jeg nu starte min operation. Og jeg havde jo 18 masker, så jeg tæller lige 9 masker ind. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bum, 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 bum. Så her, hvis jeg havde effekter, så skulle der indsættes en skrigeeffekt. Ah! Klip. Sådan der. Så nu tager jeg det simpelthen op i hånden. For nu har jeg fået gjort mit lille klip, og det er jo mor her. Så det er slet ikke sikkert, der sker noget som helst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så det skulle være sådan lige her omkring, jeg har gjort et lille klip. Og så travler jeg op her til den ene side. Forsigtig, forsigtig. Jeg bruger en anden pind eller en nål til det her. Og det er bare stille og roligt. Nu kan jeg jo ikke fortryde, hvor min lomme skal sidde, skal jeg skynde mig at sige. Altså, som i overhovedet. Den er her. Jo, så skal jeg lukke igen. Så skal jeg simpelthen hæfte den her ende her. Finde mit garn sammen, sy sammen med åbne maskestænger, så kan jeg rykke den. Det kan godt lade sig gøre, ikke? Det er ikke sådan, så det er slet, at man ikke kan fortryde det overhovedet. Det kan man godt. Sådan der. Bum, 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 bum. Den her video her, det er en video, jeg lovede at lave for rigtig længe siden, da jeg havde strikkebootcamp med svætter. Der var det sådan en, at de ønskede, hvis de skulle ønske en video, der ikke var med i kurset strikkebootcampen med, hvad hed den nu, Rock din Ravland, så var det lige præcis denne her video her, de drømte om, at jeg ville lave en dag, hvordan man laver sådan en lomme her. Jeg beskrev den, hvordan man gjorde, men jeg lavede ikke en vejledning til den, for det kræver jo lidt, at man
har et stykke strik, hvor man ligesom er her i sit liv, hvor man skal have brug den her ekstra lomme. Sådan der. Nu har jeg en maske, der driller lidt. Den er der. Syp. Det her, man kender det her allerede, hvis man har lavet en afterthought heal, altså en eftertankehæl, bundehæl, kald den hvad I vil. Kan I se, før der flyttede jeg min pinde, for jeg synes, jeg var forkert på den. Jeg kan se nu, at jeg måske ikke skulle have flyttet dem så meget, fordi der, hvor jeg var forkert på den, kan I se, hvor det var? Op foroven. Jeg er ikke så bange. Jeg strikker jo i mohair. Jeg ville måske være lidt angstprovokeret, hvis jeg havde strikket i silke. Og havde svært ved at samle maske op. Men jeg har hverken svært ved at samle maske op, eller har strikket i silket. Eller det passer jo ikke. Der er jo en lille smule silke i mohairen. Så nu fyrer jeg bare lige maskerne tilbage på pinden. Syp, så kom de på pinden. Og så skal jeg lige herned til de her tre søde masker her, og få dem på pinden også. Dyp, dyp, dyp. Sådan der. No. Ingen maske efterladt. No stitch left behind. Okay, jeg har fået morgenkaffe. Leia og Michael er sendt afsted, og jeg er en lille smule fjollet. Det er Michael, der kører Leia børnehave i dag, og jeg filmer den her om morgenen. Mine to ender her, dem gemmer jeg til aller sidst. Jeg kunne også hæfte dem med det samme, hvis jeg ville det. Nu er det, du skal følge videoen fra Boho, og den linker jeg til hernede under. Det er ikke en video, man bare kan finde, for det er faktisk en skjult video, så du kan kun se den ved at følge linket under videoen. Tak fordi du så med. Jeg håber, du kunne bruge denne her video her. Og så glem ikke, Lena og jeg, vi har udgivet en mega fed strikkebog. Du kan lige se den. Jeg har lavet sådan en bladervideo. Den kan du bare lige se her bagefter. Og når du skal i gang med den næste lomme, så er det jo bare tæl op, tæl ud, sæt masker på, ligesom her. Og så er du bare klar igen til at lave det næste kirurgiske indgreb på din sweater. Ha' det rigtig godt. Tusind tak for i dag.